Jamen, velkommen til Tabu TV. I dag er vi i Esbjerg. Suspekt står bag mig. Jeg sælger billetter, sådan, så vi kan sikre, at alle kommer sikkert ind til Grøn. Skal I købe billetter? Ved du hvad, det fikser jeg. Velkommen til Tabu TV. Vi står i indgangen, og hvad er vi gang i her? Vi sælger armbånd og billetter. Og satanisme. Der er faktisk rigtig mange i år, som rigtig gerne vil købe ørepropper, så de er fri for at høre på jer. Det kan jeg fandme godt forstå. Det er fandme også noget lort, det vi laver. I går der var der en, der sad og strikkede nede bagved, da vi spillede. Sender dig et billede af min pik igen. Spørg om du ikke er hjemme. Det var fandme også noget hundelort, ikke? Men hallo, jeg er klar på, er det okay, jeg går ud og kropsvisiterer nogle kællinger eller hvad? Fedt, mand. Det er det, vi gør. Er I blevet kropsvisiteret? Undskyld, hej. Jeg hedder Emil. Er I blevet kropsvisiteret? Ja, et par gange. Okay. Ellers så skal I bare stille om i køen, hvis der er igen. Så kunne det være, at I ikke kunne blive kropsvisiteret igen. Skal du kropsvisiteres? Dog ikke. Okay, du gemmer ikke noget i BH'en eller et eller andet? Ej, fuck, mand. Der er ikke nogen, der vil kropsvisiteres af mig. Jeg må derover og røre ved nogle pikkemænd. Kom, MJ, vi går og rører ved nogle pikkemænd. Ej, ikke krænk folk på arbejdet. Man må snakke om det, men man må ikke røre. Dildo, et billede af satan. Drenge. Du må gerne komme, hvis du tager mig ellers. Der er sådan nogle ungdomstissemænd her. Ah, det kan jeg godt lide. Oh, ja. Det er ikke en stor telefon, der er her noget. Så skal du holde øje med én ting nu. Fordi nu har han alt på hånd. Ja, den skal lige bunden. Skål! Skål! Velkommen til Tabu TV! Det tog bare op. Uha! Sådan der. Bare der på styr. Tak, Pia. Er det en afledningsmanøvre, fordi I gerne vil smule vodka med en eller andet? Hvad laver du, Lange? Jeg står lige og sælger billetter. Vi står ligesom og prøver på at hjælpe, men det virker som om, jeg laver mere kaos. Det kan jeg også godt lide. Tabu TV rykker videre. Vi har hygget os i indgangen, men jeg kan også mærke, at det skaber lidt på styr. Kom, Langefar, vi skal ned og servere fadet. Det er Tabu TV. Vi hygger os på Grøn. Folk har det fedt. Jeg tror, Andreas han er så flink, at han aldrig kommer med. Han er alt for flink. Vi går ud i centerbaren. Så kommer man direkte i baren. Og hvem sidder så og hænger ud? Svindler bitch number one, Michelle, altså. Surprise! Det er fedt at være på Grøn. Hvorfor du ikke ind i arbejde? Jeg har sådan lidt... Jeg har ondt i min arm. Jeg har prøvet også at ringe og melde mig syg. Det er min fadelsarm, der gør. Det var bare et. Folk er skinger det sindssyge, og jeg fucking elsker det. Åh, hej. Hej, Langefar. Det er bare, det er fedt at stå i baren. Ja, det synes jeg, fordi man bliver sådan lidt... Liderlig. Ja, og ører i hovedet. Ja, det er aldrig en, der er meget hård rock. Hård rock, og så drikker de enormt meget derinde. Mange fadøl, så man bliver sådan... Jeg skal bare lige forstå, så du har et problem med at drikke, eller? Nej, overhovedet ikke, men jeg bliver simpelthen så fuld i maven af øl. Du fik det her klam fyr, han kan ikke lide øl nu. Balder? Hvad har du lavet med dit armbånd? Jeg klippede det over, jeg gad ikke have det på. Du ved godt, hvem du skal opteste? Men jeg turde næsten ikke. Ja. Nå, det er Pia. Ja, jeg har kommet til at klippe mit armbånd over. Det gør jeg ikke noget. Har du det gamle med? Nej. Jeg ved ikke, hvad det koster, ikke? Hvad koster det? 10 armbåndinger. 10 armbåndinger? Og man skal huske at tælle højt. Jeg kan ikke høre dig. Nå. Nej, han skal rigtig med klap, hva? Ny dag, ny by, ny fadel. I dag der har vi Balder. Jeg er tilbage. Og så har vi Tilly, som lige inden, hver gang vi spiller, så råber vi Fisse, kusse, Tilly er vores mor. Det er hende. Hvordan tror du, dine chancer er? Gode. Hun er fra Jylland, så hun er kort for hovedet. Hvad siger du, Balder? Kan du slå en pige? Jeg er ikke særlig godt trænet i 0,4'eren, men det er 0,25, jeg er bedst i, men... Vi må se, hvordan det går. Men vi skal jo i gang, så vi kan lige så godt bare gøre det. Hellere brække sig end at trække sig, ikke? 3, 2, 1, kør! Okay. Hey, Balder, du gjorde det ikke om færdig. Okay. Hold kæft, jeg var god. Ja, det var sindssygt, der var sug i dig. Ja, det var det sgu. Shit, nå. Lad os gå op og spille en koncert.
jeg ved ikke, lige pludselig fløj den ud af hænderne på mig, så bare bum, bang, bum, gang, bum. Jeg ved ikke, hvad der skete. Det så fedt ud. Ja, jamen, det var... Jeg aner ikke, hvad der skete med den, men jeg har aldrig tabt den før. Det var Esbjørn, Esbjerg, grøn koncert. Det var magisk. Vidste godt. Vi er færdige. Shit, mand. Subscribe herover og se den afsnittet for Langland herover og... Jesus. Vi har det fedt. Blah!